alkohol drikker du? Jeg drikker om ugen, jeg Omkring, tror det er 6 genstande eller sådan noget. Jeg drikker kun til fester, så det er mere relevant. Jeg tror omkring 4 flasker vodka på en uge, måske. Og så også lidt hvidvin til noget Smirnoff. Så du drikker hver weekend? Ja, det gør jeg bestemt. Jeg ved ikke. Jeg drikker hver uge. 20 stykker eller sådan noget. Hvorfor drikker du? Fordi jeg synes, det er sjovt, og det skaber noget fællesskab. Og det er meget sådan... Ja, man har det bare sjovere, når man drikker på en eller anden måde. Og så er der bare nogle sjove historier. Alting bliver meget sjovere med alkohol. Normalt er jeg meget en chill person, men når jeg drikker, så føler jeg, at jeg kan snakke med alle, og nu drikker jeg jo sådan lidt hver dag, så jeg er ret Er det kun i weekenderne? Ja. Nogle gange torsdag. Men kun nogle gange.